Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu med vores video. I dag der har vi et ønske, og det er fandme at få ham Ronaldo der. Nu må vi kraftedeme op i vores øst. Vi skal have Ronaldo øst. Vi skal have ham. Og ved du hvad, vi fik simpelthen en i de tre for anden gang i det her FIFA, så det er jo fandme lækkerier. Så lad os komme ind til playerfixene, der har vi lige noget halløj her, fordi Maradona er død, så. Og vi får Ronaldo, ikke også? Nå, vi får Højbjerg, det vidste man godt. Nu tager vi nummer 2 her. Vi ligger lidt stille og roligt. Kom nu. Nå, der var ikke en skid. Det vidste vi også. Den sidste her. Please, man. Please. Ikke en skid. Jamen, det vidste vi jo godt, sgu da. Det er så sygt tyst. Men nu tager vi. Det er vist noget. For helvede mand, Ronaldo. Det var det eneste, jeg ville have. Vi tager en tradeable, gutter, fordi vi er simpelthen i gavehumør. Så vi får nogle rigtig gode bakker her. Fuck, altså man vidste jo bare, at man fik en lort plet, ikke? Altså, den får også Ronaldo, så det er jo de heldigste af de heldigste. Så har vi sådan en lille lækker Team of the Week bakke her til sidst. Ja, nu ser vi. Lad os se, hvad vi får. Lad os se, hvad vi får. Vi får. Ja. Der er også sukker. Det er okay. Så har vi nogle lækre pakker tilbage her. Starter bare med 100 gubange her. Lad os se. Her er Wargog. Ja. For helvede, hvad skal jeg bruge det lorte pis til, seriøst? Hvad skal jeg bruge det der til? Helt seriøst. Altså, det var så sygt. Fixer. Det var også fixer, det her. Lækre bakke her, gutter. Vi starter bare. 125 gode bakke. Vi skal have 3 år også i de 3 bakker. Der er ikke god. Oh my god. Hvis det ikke engang er bort, seriøst. Oh my god. Indtil videre meget meget skuffende i det vores, men altså, det ved man jo godt. Please walk out, tyskere. Please walk out. Ikke walk out. Hold kæft, nogle bøsser, man. Nej, nej, nej. Skal vi simpelthen fixe den? Nå, okay. Der er walk out lige meget. Nå. Det var da godt nok til grin på den her. Lister dem bare. Så har vi altså de her, den her lækre Team Fabrik bakgrunder. Regner med at skal have. Åh, der er gutter. Hvad der er udvigende? Den er faktisk gode. Vi åbner den simpelthen. Er vi der, gutter? Please. Jeg kigger ikke, og jeg kan sætte sig af. Men altså, det er jo quickshot, kan man sige. Ja, gutter, altså ja, det er fandme skuffende det her. Der er ikke så meget at sige der, så ja, det er jo egentlig nogle lorte rewards, men altså,
Så ja, gutter, jeg siger tak, fordi I gad sig med, og lad os håbe, vi får noget bedre næste gang. Ses.